til vinduesrenovering, det vil sige til bundglaslister og sideglaslister udendørs på vinduer, har vi forskellige muligheder. Vi har en i opskummet plast, som man kan sætte på her, og så kan man sømme den fast. Og vi har også en i noget, der hedder fibercore, og det er et blanding af plastprodukt og med en plastcoating på. Og det gør, at det ikke trækker sig i længderetningen. Og det her det er et rigtig godt produkt sammenlignet med de alulister, man sætter på i dag. Der vil man opnå 100 gange bedre isolering med en plast-fibercore-liste i forhold til en aluminiumsliste. Fordi den trækker ikke kulden op til vinduet, som en aluminiumsliste gør. Det man selvfølgelig gør, ligesom når man har sine alulister, man monterer klipsene, som her, skruer dem ned. I falsen der har man nogle holder, man sætter på for hver 20 cm derhen af. Så har man sin liste bagefter, ligesom en almindelig aluliste, man sætter på. Og så banker man den bare fast. Så sidder den der. Og den er lige så svær at tage af, som en aluliste er i dag. Det gode ved plast, det var selvfølgelig, at den trækker ikke kulden med op til vinduet. Hvis man har en aluliste, vil man typisk se en dug på vinduet, og det forekommer ikke ved en sådan løsning, som jeg viser her.